foregår, mand? Hvor er sækken? Grill. Hvad fanden har I lavet en lejlighed? I skulle få den op til en video. Sæk! Jeg kan ikke høre dig, du bliver nødt til at snakke højere. Jeg har ikke nogen bukser på. Hvad fanden er det, du laver, mand? Jeg står og laver vegetarbacon. Prøv at du er så useriøst, det har I for aldrig lavet en skid. Så har I taget mulige tomme løfter om, at I får ryddet op, og det ene og det andet. Marker, kan du lade være med at stå og gå grenen og taler til? Ja, okay, undskyld. Det går ikke længere. Prøv at kigge på mig, man. Jeg er 32 år gammel, jeg kan ikke det her. Prøv, i år, det er det camp. El-scooter, det stiller roligt, det er inkluderende, og det er oprydning. Det er det handler om. Good times, quiet times. Ikke mere bassmusik, ikke mere blinkende lys, og ikke mere skæveri med ølbong. Er du med?